Jeg skal lave æggewrap med krebsehaler og hytteost. Ingredienserne til min æggewrap består af et helt æg, æggehvider, havreklid, paprika, en anelse salt og peber. Og fyldet, det er drænede krebsehaler, lidt hytteost, lidt hakket løg, lidt hakket chili og hakket persille. Jeg skal til at lave min æggemasse til wrappen. Først så slår jeg et æg ud i en skål. Derefter så deler jeg 2 æg i blomme og hvide. Jeg sparer lidt på fedtet i æggemassen her ved at tilsætte et helt æg og 2 hvider. Det er sådan, at æggeblomme indeholder både fedt og protein, og hviderne det er 100% ren protein. Så tilsætter jeg lidt havreklid. Lidt paprika, anelse salt og lidt peber. Og så er æggemassen klar til at blive rørt sammen. Den mængde havreklid, jeg har tilsat, det gør du for at opfylde dit daglige obligatoriske indtag af havreklid. Havreklid det er med til at give dig mæthed og fylde, og samtidig også en masse kostfibre. Og nu er den klar til at blive stegt. Jeg steger min æggemasse på en slip-let-pande. Det er ret vigtigt at bruge en slip-let-pande, da jeg nærmest ikke må bruge noget olie i den her fase. Så jeg fordeler ganske få dråber olie på panden ved hjælp af et stykke køkkenolie, tilsætter æggemassen, og den skal stege cirka 2 minutter på den ene side og ganske kort på den anden side. Så er æggewrappen stegt færdig, og nu skal jeg til at fylde den. Jeg fordeler først lidt krebsehaler, så putter jeg lidt hytteost på, og så lidt rødløg. Hvis du skal have wrappen med ud af huset, f.eks. med på arbejde, lidt persille til sidst, så kan du jo vente med at fylde den til du er nået til din frokostpause, og så simpelthen bare tage fylde med i nogle små beholdere. Så er wrappen klar til at blive rullet og så spist. Velbekomme.